Jeg reddede folk under tsunamien i 4 og 04. Dagen efter så jeg noget fucked up. Jeg arbejdede på et hotel tilbage i 2004, da en tsunami ramte. Jeg befandt mig på 5. etage, da jeg så bølgen nærme sig. Jeg løb ned til 1. etage og advarede alle om at komme op ovenpå. Mange troede ikke på mig og blev hvor de var. Jeg hastede ned til stueetagen, som allerede var oversvømmet, og så bølgen nærmede sig hurtigt. Jeg sprang op ad trapperne igen, mens jeg råbte på folkene om at komme op. Bølgen ramte med utrolig kraft og oversvømmede 1. etage. Jeg så en mand, der svømmede i vandet og prøvede at nå trapperne. Jeg greb hans hånd og trak ham op. Vi var sikre på 5. etage, men vandet havde nået 3. etage. Vi blev der i timevis uden mulighed for at nå taget. Til sidst blev vi reddet af helikopter. Dagen efter blev vi taget til en nærliggende by. Et par dage senere vendte jeg tilbage til hotellet for at hente mine ting. Jeg fandt en gruppe mennesker i færd med at plyndre hotellet. De tog alt, hvad de kunne få fat i, inklusiv møbler, apparater og endda hotellets pengeskab. Jeg var chokeret. Disse mennesker udnyttede en tragedie til at stjæle fra et hotel. Jeg konfronterede dem, men de grinte bare hånligt af mig. Jeg ringede til politiet, men de sagde, at de var for optaget til at tage sig af plyndrene. Jeg forlod hotellet med en følelse af afsky.